det satan eme klart. Ned til turen, here we come. Giv os nu det wildcard for satan. Og Bobby Olsen, han er kaptajn. Det er oksen nu for Hammel. Og Pimmen det kejse Carter Spanter. Det er missen fra Amsterdam. Vi er på vej ned i turen. Vi skal have bogjo ned i turen. For vi er Ision, Team Ision. Tyler og Ulrik og Armstrong, ja, de skal have bogjo. Sådan er det ikke. Vi kører på den store klinge, selvom det er hårdt. For sådan er det bare, hvis du vil vinde i det cykelsport. Henning Primdahl, han er jo sportsdirektøren. Han har